Ifølge røntgenskopien af Julius Werners efterladte pandelappen må vi være tæt på. Hvis vi følger dette polentoniumslag 7 kleptomil, så kommer vi til det geoelektriske fladfelt, hvor det krydses af laptop-pyramidens horisontale akse. Ingen er nået så langt før. Tænk, at det nu virkelig kan lade sig gøre. Tag et geologisk kortspil efter fantasi. Ja, det er sandt gennembrud for kartografi. Og vores lykke. Vi bliver de første, der når jordens indre. Snart vil kartograferne stå i kø for bare at få fingre i en af vores bussemand for at kunne krydskatalogisere klodens kerne. Ja, det bliver et helvedes patentarbejde. Jeg håber, den derhjemme allerede er godt i gang. Har du øvrigt tænkt på, hvad du vil bruge din kommende formue til? En lang ferie til at starte med. Saturn, tror jeg. Jeg har altid drømt om at surfe rundt mellem ringene. Interplanetarisk afslapning. Det lyder som en god plan. Men hov, hvad er nu det? Mine guder, det må være Urankaskatten. Den sidste omtalte forhindring i jordens indre. Ja, så er vi ved at være der. Tror du pondusbordet kan klare opgaven? Det skal det sgu kunne, efter så mange års arbejde på at få det i orden. Er du klar til at prøve? Klar til at opfylde tusinders af opdagelsesrejsende store drøm? Og klar til rigdom og berømmelse? Det kan du tro, jeg er. Wow, alt det lys, hvilket fantastisk syn. Men hvad er det? Det ligner... Det er jo mennesker. Men Se dernede. det er jo os. Men er allerede i gang med at lave en film om vores bedrifter. Tillykke, min ven. Ja, tillykke det gamle. Så lykkes det sgu alligevel. Klar til optagelse.